Grunden til, at de gør det inde i midten, det er også, at Wales ikke skal løbe så langt. Det er lidt træls for Honda. Jeg har næsten ondt af jer. Du skal have ondt af os. Vi bliver fandme ravet ned hele tiden. Så er der hunden. Det er hunden. Wow. Jeg er også død. Du har lige alt ved lige, der døde der faktisk. Jo, var det Breath eller? Nej, det var Lavelash. Du lige har streger der, ikke? Ja. Det jo, der var et Lavelash derinde. På grund af, at I står en ordentlig melee. Ja. Jamen, var der nogen range, der ikke var fokus, der var derinde? Det må der have været. Så jeg løb derinde med fixa på mig. Ja, det samme gjorde jeg. Det er jeres skyld, er det? Sådan det bare. Står der et eller andet i... Det burde da ikke være sådan, så den der fixer ikke kan få det. Det ifølge Fatboss, der kan de ikke få det, hvis de er fixated, så der må have været en anden, der har været tæt på. Det er vel bare at se på Lux, ikke det? Eller der er en, der kan bare lige sige, det var mig, jeg gør det ikke igen. Bum. Nej, vi skal følge gøre det besværligt. I will find you. Jeg er helt enig. And I will kill you. Det, bro, det er ikke værre, drenge, når I fuck op, så giver det breezer til guildfesten. Ej, øl. Ej, øl. Du skylder mange væk. Faktisk, du skylder hele breezer, koncernen. Det er tæt på efterhånden. Ej, hvad når Panda? Jeg synes lige, du skal ændre det der. Åh, oh, ja. Bare for at være sej. Ja, det ser godt ud, når det bare ændrer sig hver dag. ja, bare... Climbing. Men de skader jo ikke noget overhovedet, de der Cinderwolves. Nej, de skader ikke så meget. Slet ikke, når man... Hold nu kæft. Jeg har set en, der har fået 6k hit og 85k hit. Jeg har ikke set over 90k endnu. Så bare slap lidt af med reduction cooldowns, i starten i hvert fald. Det kan godt være personals næsten er nok. Så må man jo kalde ud, hvis der... Vi har ikke rigtig andre steder at bruge dem. Vi har stadig Firestorm, vi har ikke lige helt prøvet kræfter endnu. Der har vi store cooldowns til. Okay. Jeg vil sige, jeg ved ikke, men jeg har ikke rigtig nogen personlige cooldowns. Men vi prøvede en, hvor skygge var død, og... Han ikke havde sin damage reduction op, der var der lidt meget skade. Jeg tror også, det hjælper godt med det der damage reduction. Ja, hvis man sidder, så kunne det godt være, at der var nogle af dem, som egentlig også har været ramt af lava slash. Who knows? Umiddelbart så tænker jeg Supermon. Hvad tænker du, Supermon? Jeg tænker, at jeg stod derinde, og så ja, skete det. Okay. Jeg var bare... fixated. Jeg kan bare ikke se det noget. Nå, vi prøver igen. Ja. Nogen af han Jeeves? Jo, okay. Ja. Ja. Åh, oh, så kan man sgu spille på den. Åh, oh, der. Det kunne selvfølgelig også godt være, at det var en eller anden, der overlevede derinde. Så kan man ikke sådan noget. Let's go. Bare lige spørge sig ud først. Åh, oh, hvad? Fred? Jo. Det er 6 yards. Så får jeg også noget mere damage i starten. Jeg skal ikke slås jer. Thank you.
Det er den mod. Nå, det er lige klar med. 3, 2, 1. Agro Parkner. What? Du er meget langt væk. Sådan der. Det pæste sidste af den her. Kan du ikke lade være med at flytte den? Det var bare sådan en stor del der. Føles faktisk ikke så slem i det, må jeg nok. Jeg er ligesom et statue nu. Eneste slemme der skulle være, når det ville være. Jeg klarer det sådan. Elise. Løb ud, hvis I vil dø. Bytter. Jeg dør fikser i hver gang. Bare lige køre videre her. Ikke på deres HP, så de går lidt ned samtidig. Jeg tæv det er den ene. Fuck, vi havde en derovre. Det var godt nok tæt på, var det ikke? Jo, det er ikke så langt fra. Vi ikke på den reset en monk, der kælder den smart rest for så kan han gøre det. Nej. Er der ikke en resetter? Kan vi ikke, tror jeg. Godt på. Var det sådan en rest rally, så han kunne gøre det? Ja, det kan jeg ikke. Det kan ikke. Ja, jeg kan res. Så lad være med at løbe ind, drenge. Heller ikke selvom jeg debuff. I får et single res. Jeg kan også res. Nej, jeg ved. Jeg skal nok lige lave et mere fret på, hvad det her. Akne, jeg troede bare det var nok. Hvis jeg lever længe nok, så. Ja, det er, ja. Det er når han hopper rundt så meget, så får jeg slet ikke noget cleave damage ind. Bom, så. Fokuser han bare lidt af sådan. Så skal det nok gå. Jeg forstår ikke rigtigt, hvad vi skulle, når vi blev fixated. Skulle vi stille os ind i midten, eller skulle vi løbe bare stille ind i midten? Midten. Ind i midten, og så i det, man ikke er fixated mere som range, så skal man skynde sig ud, fordi så har du stadigvæk en mulighed for at få lava slash. Okay. Men så har vi mistet vores melee på den der stråle, der er imellem dem. Kan vi prøve at tænke dem der, hvor han står? Vi gør det altså med dem. Jeg er nemlig sikker på. Jeg fik en stack på 6 af den. Hvilket gør fucking ass. Ja. Og spørger Drasul, hvor meget han fik. Men er det ikke bare, hvis I får, hvis I siger, at I går ned i HP, så løb ud. Det er da bedre, end I bliver inde, og så I dør. Vi ikke lave det pas. Det er da fucking ligegyldigt død, det passer. Eller ingen det pas. Jeg ved godt, det er ikke jer, der laver nogen fejler. I teorien, så burde I kunne blive stående derinde. Nøj med jeres HP, så løb ud, hvis der er nogen, der laver en fuck up, og I bliver at miste HP. Der er stadig en dot, som er på os, som vil tække os uanset hvad, om vi var derinde eller ej. Hvis det er bolle, så kan du stå og slå på den store. Den står jo stille. Hvis du står og slår på den store, du kan stadig klo ned på alle de andre. De andre, de er stadig spredt ud. De løber stadig rundt. Ja, men de går ikke hen til den store jo. Den store, den står fri, der kan du stå ved siden af den. Det er den, jeg har. Stol på mig, Bolli. Stol på dem, der banker dig i Hearthstone. Dem kan du stole på. Det er nogle gutter, mænd. Det er nogle boss. Var du stadig på, at du var heldig? Det lød det ellers ikke til, da jeg bankede dig. Så, det er noget andet. Du fandme efter mig. Det er noget andet. Det er fordi, du bankede mig. Så er det noget helt andet. Det ved du godt. Slet ikke sammenlignet. Vi skal nok se, om vi kan gemme nogle cooldowns. 5 minutters cooldowns kan I nok godt bruge i starten, tror jeg. Gennem jeres 2 og 3 minutters, kunne jeg forestille mig, til hundene. Det er virkelig vigtigt, at vi får de der hunde ned.
Det, I skal bare huske at skifte target, når I kan se en, når man vil Daskon, du har combustion. Hvornår er de der hunde op? Hvor langt er din timer? Jamen, jeg bruger kindlings reducer cooldown med 1 sekund hver gang jeg kritter. Det kan jeg ikke Jeg ved, hvor lang tid det kommer, hvis det er det, du spørger efter. Kan du så ikke svare? 1 minut og 10 sekunder. Nej, men jeg var ikke klar, om det var det. Okay, jo, tak. Okay, der spawner de ikke? 1 minut 10, der spawner de? Ja. Okay. Så 1 minut er det eneste, I som sådan kan bruge i starten. Det er vigtigt, at I har store cooldowns til dem der. I får højst sandsynligt også mere ud af det i sidste ende. Og den der Agnor, kan ikke lige fokus den lidt mere lige i starten? Ja. Det er lidt som om folk de går over på bossen med det samme. Hvor er det lækkert, folkens. Allerede progress. Hvad snakker du om? Agner. Klar til hunden om 10 sekunder. Skal så ikke stille sig i det der flameblade. Nej. Kan en eller anden ulægge sig stille derinde og lave damage? Nej. Skal der mere damage ind? Så laver AOE damage på alle de der hunde. Fuck, hvor er det lækkert, folkens! Fedt, man! Cool pick. You pick. Er vi klar til det? Bliv ved med at køre. Kan du rykke bossen en smule ned mod rød, ned mod farverne? Fordi der er en et svær lige ovenover dig. Tak. Du ind. Firestorm nu her. Ikke supermoon. Der er nogen, der står med debuffen. Debuff ud. Åh, finesse, man. Jeg ved ikke, hvad du snakker om. Det er jeg da ikke. 1 million damage. Hov, jeg skal først bruge den på næste første sommer. Jeg skal få os alle, ja. Længere ud, Mubber. Ja, vi er i ærske helt godt. Altså, 2 minutters passer om Firestorm. Det er ikke med. Altså, jeg irriterer jo ikke noget her. Hvor tårner du? What? Fuck, jeg tårner for tidligt. Hvad er jeg? Jeg tårner, når min er ude. Ja. Hvor er du? Jeg har skjold op nu. Nej, lille skjold. Altså, når man snakker om resolve, så er det bare ikke nogen gang. Hvad er ulve? Foran der er også bossen her, altså. Gør det? Ja. Tak. Åh, det er næse, det her. Ja, bare det op, alle sammen. Kan du reset? Nej, det kan du ikke godt lide. Bloodwing? Når der ulve kommer, når du får fixate. Ja, men du bossen. Bare i bare ud til højre og venstre så. Jamen det er bare vigtigt, at du ikke bliver ved med at bakke ud på, eller bakke tilbage på den måde der. Ja. Nu kigger jeg lige igen der.
Husk lige, kan I se timeren op? I har 8 sekunder, I er fixate. Når de 8 sekunder de er over, så ser jeg komme ud i en fart. For hvis jeg er uheldig på det der fireværk, så dræber de andre. Kan han være ude et sekund før, eller to? Ja. Hvordan fanden tog du så lidt damage af firestormen selv, jo? Hvad? Skills. Han er guld. Hvad siger du da, Bobble? Du tog bare lidt damage af firestorm. Sådan er det, hvad er det? Brugt en shield bearer hele tiden, som vi da husker. Nå ja, du har også meget resolve der, ja. Nå, det giver mening, ja. Plus du får revenge procs. Gør du ikke? Nej, jo, nej, det ved jeg ikke. Det kan jeg ikke huske. Altså, jeg kan ikke gøre for det. Jeg kan godt tage mere damage. Ej, jeg tænker på, kan vi ikke smide et mark op inden lige bag der, hvor han kommer til at tanke den store ulv, hvor at folk bare skal gå ind og stack op. Det er fordi lige nu, der står de godt nok lige tilpas langt fra hinanden til, at mit AOE ikke kan ramme dem alle sammen. Jamen, vi har også folk, der render rundt, så ule og alt muligt. Jamen, det er det, jeg mener. Så hvis man bare får et konkret mark op, det vil jeg tænker Diamond. Var det ikke Diamond? Er det ikke der, Diamond, er det ikke der, du tænker på bossen? Jo. Jo. Det var fint nok. Er det ikke også der, er det ikke fint nok sted? Jo, ja, der var bare, hvad hedder det? Altså en stor ulv er der ikke, ikke den der blæser. Ild på jorden. Ja, det vil der være over det hele, kan jeg sige. Jeg kan ikke rigtig sætte en marker, så sige, der kommer ikke ild. Nej, fint, nej. Vi kan sætte det over salg, hvis det er. Og han har allerede, han har kryds. Ned imod alle de der marks, der står sammen, der vil der aldrig være ild. Nej, der er breath. Det er der, jeg breath noget, det er derfor. Det var det, der gik galt for mig. Hvad var det nede på egentlig? 46 kun? Hvad nu, Jevon, hvorfor er det, du ikke vil have mig til at stå her egentlig? Fordi så spawner der et våben der. Så hvis der spawner et våben på mig, så kan jeg ikke rykke herover, fordi der står en anden. Ja, nu må vi sige det der. Vi havde et våben, der spawnede lige ved orange. Det var et problem. Altså, der er jo ikke plads for hele rated. Det skal vi lige lade være med. Hvis vi skal stå sådan her alle sammen. Jo, 6 vans herude. Hvis jeg så står, spawner en fire, den der ildlinje der, så rykker du bare tilbage. Så kan der spawne en ovenpå. Så der ikke kommer 3 lige ved siden af hinanden. Det er overhovedet ikke nødvendigt. Og lige så snart der kommer et våben, så rykker du bare længere frem. Så har vi meget mere plads. Det lyder rigtigt nok. Skal vi høre igen? Ja. Var alle klar? Nå, jeg ikke har sådan noget at sige. Vi skal bare... Hvor langt var bossen egentlig nede? Var der nogen, der lavede mærke til det? 46. Ja, over halvvejs. Ja. Ja, vi kommer også til at lave mere damage, som vi gør lige nu. Det skal nok gå. Vi vil helst ikke ind i den tredje ulvefase i hvert fald. Hvis det findes. Nu får vi da træls. Jeg tror det er fordi, kun til du tårner bossen, det er, hvis du smider den der, Er det fordi, jeg bruger tårn på min totem, det er derfor? Eller bare være? Ja. Jeg ved ikke, Jeg ved ikke. Eller bare være? Klar til ulve. Sorry, blot. Hvad var det? My bad. What? Kig på deres HP. Diamond. Ja.
Jeg tager flamebanen. Godt arbejde. Rigtig godt klar. Du tager den bare bag igen. Du kom helt ind med midtår der. Hjælp lige ham der, der kommer ind. Vi lige så altid være sikker på, at I er derinde. Hvor står nu? Væk, dreng. Rising Flames. Og hvad jeg lige skal lade en DVM til den. Hvornår kører vi BL her? Det gør vi næste hund. Næste hund der kommer. Roger. Nu er han tårnet. Jeg skal nok tårnet når ulden kommer. World from board. Aha, bossen. Tak. Det er fint her med Lila, skal hvis I, den skal flytte, så sig tak. Godt salg, ja. Det var køre. Husk at komme ud efter, I fik sættet. Manageren op. Jeg har blossen. Kan vi få mana op? Få mana op, ja. Nu lige lidt. Nå, okay, det kan vi. Hold øje med. Bare få dem op lige snart, vi kan. Vi løber ind om 2. 1. Ah, der er lang tid nu. Der er lang tid. Rul nu. Undskyld. Det er meget skidt. Der er også nogle personals til her. Så kan vi løbe. Rykker bossen lidt ned, sådan der. Ja, ja, ja. På personen altså. Og Jørg kører. Den kører, den kører. Personals. Og det må godt smage. I har også healing, healing tonics. Jeg er nede. Jeg starter med ham. Ja. Der er hende. Har vi nogen rest? Ikke jo en heal op eller hvad? Jo. Vande op. Fuck, hvor fuck kan vi stå ned? Pas på, Salja. Har flyttet. Oh, sorry. Kæld for CD's. Ja, jeg har mest af CD's. Kører ind. Hånd. Oh, sorry, sorry, sorry. Jeg var lige væk. Salja vil gerne bede om... Du får sacred. Wolves om 5. Jeg har boss. Ja. Flyt om ind. Purple. Vi kører Wolves ned. I bruger vores sidste cooldowns og pots på det. Jeg skal bruge en cooldown til alle. Mobber. Jeg kommer ind med... Du har fået Vigi af mig. Den sidste den kommer til at gøre hammer næs. Jeg har ikke noget til den overhovedet. Jo, jo, jeg har faktisk jo. Nej. Han lavede mig lige her. Lidt mere fokus på diamond og grøn. Du har det hele nu selv, jo. Bare smid alt, hvad I har for mig. Ej, det overlever jeg ikke. Bare det op, alle sammen. Flot try, alle sammen. Rigtig godt. 12%. Ja, 12%. Hvor mange mil er det? 19. Vi skal helst undgå den her ude af faskerne. Jo, men folk, hvis vi bare havde de tre, det... Ja, det var sådan, siger jeg. Hvis vi har haft det sidste i livet, ja. Kom
Ranger kom fuldt ind i melee-gruppen. Jeg blev one-shotet af, der var en, der ikke kom helt ind. Jamen, der var ikke noget plads til sidst. Der var våben overalt. Nej, nej, det var lige det var før. Altså, det var før anden. Nå, det var mig, der kom ud med en deterrence. Jeg så ikke, det var der. Jeg ville løbe hen frit, hvor jeg ikke ramte nogen med meteor. Det var det, du døde af. Ej, det var helt ude ved indgangen, du var. Var det ikke? Nej, det var mig, der døde til dem. Så. Du døde Bloodwing. Det var jeg tror, det var Skygge, der kom ind med en. Hvad? Ja, du stod lige ude i kanten af Miles. Der var kun mig og dig og Power, der rendte den. Kan vi ikke lige styre, hvordan vi bruger Batsager, fordi jeg brugte Pots på de første ulve, eller hvad? Skal vi bruge Pots, når det er Bloodlust, eller hvad? Ej, det er dumt. Altså, vi har cooldowns til den første, og vi har Bloodlust til den anden, og jeg vi skal ikke ud i den tredje. Den tredje, den vil vi skip. Hvis hun er der, så kajter vi dem bare, tror jeg, ja. Så kajter vi dem, og så kører vi bossen ned. Vi, han er på 1% eller sådan noget der. Efter anden ulv, så bare brug pot det og resterende kugle, og for at bøde bossen. Han var jo på 15% her. Hvad jeg gjorde, ja. Så, var det for mange døde, eller hvad? Ja, vi havde for mange døde. Det var alligevel meget død pest, hun var død gennem hele fighten. Ja. Så. Okay, en fin. Jeg skal lige tog det. Ja, jeg ved ikke om det er mig, men den der anden firestorm fase, eller hvad man kan kalde den, der synes jeg, at jeg så, at der var en, der stod inde med et debuff, og der var vildt meget ekstra skade på den firestorm, end der var fra den første. Jeg husker, var det Soil, der sulte i hvert fald, de var meget nede at hænge. Vi siger Pots, I må meget gerne. Ja, det var fordi, at jeg stod nemlig ude med sådan en blaze lige inden. Jeg stod herude, ja. Og var rigtig lav. Jeg var på 14%. Da jeg gik ind til den der firestorm, og jeg poppede både Mortal Coil og Tonic for at overleve det. Ja. Jeg er ret sikker på, at der var en, der stod med debuff inden. Jeg kunne ikke se hvem. Der kommer to debuff lige inden, og der kommer ikke nogen imens. Så det er bare... Hold dig med debuff, så løb ud i form. Ready, check and go. Hvad når og ja, under anden firestorm, der må folk gerne bruge personals, fordi at vi har ikke rigtig været når de DPS cooldowns som jeg prøver at bruge min Mage Switcher også. Jeg vil bare hjælpe en lille smule. Jeg hvad tænker hvad når har du den der eller hvad nu den der magic zone halløj som bliver så den er ikke særlig kraftig. Nå, men det hjælper 20%, er det ikke? 20% i 3 sekunder, det er det kan være rigtig dejligt under anden fase, fordi at vi er det ikke kun, hvad den absorber? Er det ikke sådan? Nej, det er 20% nu, den er reload. Okay. Det skal vi have nok gemme. Uber og Soil. Lige en anden ting, det glemte helt. Sørg lige for at komme så langt ud som muligt til at starte med ranged. Fordi de der, nu har vi ikke så mange liv, så det overlever vi på. Men de der økser, der svejer rundt derinde, dem bliver der sindssygt mange af. Og hvis vi alle sammen var i live, så var der ikke plads til os, og så er vi døde til det der ild, der er kommet og linket op med hinanden alligevel. Så sørg nu for, at de første økser, der kommer, får dem så langt ud som overhovedet muligt, og stille og roligt kommer vi længere ind mod bossen. For ellers er der ikke plads til sidst, så er der nogen, der bliver nødt til at tvunge til at stå ved økserne, for at vi ikke lige slinker sammen til sidst. Lige snart Agnor er nede, så bare gå ud til at smage fan. Hold det, hvornår døde du? Jeg blev ramt af en meteor, fordi jeg iceblockede for sent. Jeg blev grådig. Det er min død. Mobber, du slipper til, når du er klar, så kører vi. Jeg er på. Du laver bare ikke på den her. Du kan lave mere damage i starten, end jeg kan. Godt fokus. Tak. Big. Det er en rigtig fed klon, du har. Tak. Det er 20 sekunder til ulve. Hvorfor ingen proks?
Jeg får aldrig min skabur lige ved siden, jeg ikke øver, så det pisser mig af. Daskeren, hvor er du henne? Kom frem nu. Kig på deres liv. Pyt. Hvad, jeg fikser det 2. Hvor er det flot. Hvor er det sådan? Jeg får 2 healer. 2 healer nede. Jeg ser fucking vildt ud, når de bare altid gør. Få en op, Mother. No. Søjl bliver ude. Skal vi ikke lige andre her? Vi skal rykke så langt ud i kant, dreng, så vi kan få de svære, der snakker. Firestorm nu her. Blot ud, skal ekstra heal af debuff. Like that shit. Og jeg kan håndtere det også lidt selv. Sikker på, at I ikke dør til Firestorm eller sådan. Kun på 5. Ja. Sådan. Steder står så til højre for indgang. Og så er vi ikke B11 nummer 2. Ja, så. Smed en ny sol sådan der. Ah, sorry. Salve, kan jeg få din, Richie? Få den. Tak. Du har pain. Fuck, jeg er død. Du fik salve. Du er alene nu, Salve. Jo, så er jeg sgu nok ikke på. Jamen, det kan vi godt, det kan vi godt. Bare kør videre. Ja, bare kør. Flyt jer for mig. I har ikke trans i næste firestorm, for lige ved det. Ja. Hvad gør vi så? Nedi i Firestorm, der har du guidance. Vil du køre den? Jeg kører den nok. Læg om 5 sekunder. Jo tak. Der er Firestorm, der slutter for boble op. Kan ikke nå, jeg har dipper. Res. User in your channel timed out. Det er vigtigt, det skal være hurtigt. Power flot. Søjl. Det skal være en Death Knight, en han er faldet Warlock, et eller andet. To Warlocks. Det er for sent. Okay, det er for sent, ja. Jeg resetter. Nej, det kan jeg. Jo, det kan jeg godt. Jeg resetter. Vi kaldte det i god tid, så I må lige være klar på, at der skal resetter. Ja, Pierre, beklager. Kaldt før Firestormen. Ja, men ellers så er det ganske godt, at vi misser lidt par personer. Jeg skal lige se, hvorfor filen jeg dør. Ja, det er overheated. Move. Alle kan single rest, single rest i stedet for mass rest. Ligegyldigt. Bare lige lidt mere fokus, så du var med, hvis folk i første fase er på hulve, så er det super. Og det er super. Ja. Vi er klar på, at vi kun har 7 wives på den dreng. Det er 6 for mange. Wow.
Du har høje standarder, ikke? Det er fandme høje standarder, der. Jeg er lige pointet, jeg er altså ikke død 7 gange på den fight her. Jeg ved ikke med andre. Jeg er heller ikke. Nå, Søren mistede jeg den. Kan du få feast? Kan du have feast? Skal vi poppe runes alle sammen? Det er noget mærkeligt her. Yeah. Mister den lyst til mig. Det er da værd at have den i hvert fald. Ja, yeah, lad os prøve med nogen. Rar. Endnu bedre et feast. User joined your channel. Ja, lad os prøve med feast. Rar. Prøv med personal. Rar. Vi har overhovedet nogle runes på mig. Nej. Prøv lige at se min damage take. En sidste fighter. Hold da kæft, nice Jæver, du ligger nederst. Nej, godt nok volley. Jæver, han død, mand. Det døde han ikke. Jo, det gør han vist. Men han har ikke taget noget firestorm. Jeg håber, han var død, fordi 3 millioner er altså ikke nok damage, når vi var. Men virker det ikke fint nok bare ved at stå ved siden af en stor hund? Volley? Hvad? Virker det ikke fint nok bare at stå ved den store hund? Jo, det virker super. Hvad er det der? Men jeg tænker... Hvad bruger du egentlig dampen på her? Dampen har? Ja, er det til ulven, når den tager? Ja, den kører på alle tre breaths. Okay, 50% det er bare fordi... Altså, diffuse magic er sindssygt under firestorm, jeg tænkte det. Nå, ja, under firestorm, ja. Ja, altså, jeg kan godt forstå, at du bruger diffuse magic, det vil jeg også have gjort som melee, eller windwalk. 5, 4, 3. 2-1. Kan vi få supermon op? Vi har ikke råd til at miste en så tidligt. Jeg har Razor. Ulve om lidt. Jeg skal pop personal, så jeg ser jer, der ser ikke om nogle små nogen. What? Skifte. Prøv. Rik her. Nej, det var det ikke. Skal vi ikke bare wipe den op, så eller hvad? Ja, jo, bare wipe op. Jeg er fuld af dem der. Du reset? Hvad skal reset eller hvad? Kør. Jeg tror, jeg stod for lang tid i en string der. Men den ting var for 146. Hvis du har get the fuck off, get the fuck off på... Det gider jeg ikke at høre på, for det siger den hele tiden. Nej. Den begynder nemlig først at skrige, når du tager ned, når det begynder at blive så meget damage, så det bliver et problem. Nej. Jo, den gør så. Nej. Jo. Jeg sidder med den på nu, altså. Okay. For eksempel, hvis der bare er én string, så beeper den ikke. Hvis der er to strings, så begynder den at beep. Ja, men jeg er familie, der er næsten altid en eller to strings med. Okay, men jeg ved ikke, har du droppet lagt til, hvad jeg spiller? Du er også en Emilie, jo. Men du er også sindssyg i hovedet, jeg gider ikke blive. Jeg forstår ikke, hvorfor... Der er folk, der bruger Blackhawk Kick på den her. Der, hvad når... de slår for 110k per hit, de her Wolf. Så et eller andet sted, så skal man poppe nogle seriøse self-cooldowns. Eller også, så skal man prøve, så man kan kite den rundt i en cirkel. Ej, det er ikke, hvis man står inde i... boble.
Altså, hvor, jeg tog kun skade, da jeg løb over de der fire ting, for at komme derhen. Hvor hurtigt kommer de der ulve egentlig? Var det 1.10 inden? 1.10. 1.10? Okay. Ja, og så går der cirka 8 sekunder, inden vi sådan rigtig kan lave DPS på. Bare om jeg kunne køre Serenity til at starte, men det kan jeg godt se, jeg ikke gør. Det er noget godt. Det handler om balanceret AOE damage. Hvad hedder det? Det der breath der, det skal igennem de der hunde godt. Eller så kan vi ikke tage det. Ja, reflect det, tror du. Med spil, meget spil reflect. Nej, ikke, ikke reflect det. Cone attack med spil reflect. Hvor level ned. Tænk dig at vende hans hoved om med de skjold, eller hvad? Ja, ja, ja. Jeg bare prop skjoldet i hovedet på mig og bræk hans kæber. Husk på repairten er lige tilbage i stedet. Åh, hvor repairten er der. Tak. Jeg skal give gas igen. Kan vi ikke få sådan en sovnbord op til Bloodtrick? Nå, jeg er på vej, jeg er på vej. Jeg havde bare lige lagt problemer. Brug nu lige Ibs. Den var ikke klar. Okay, den kører du allerede. Nå. Jeg er klar nu. Hvem var det, der sagde det? Bloodwing. Belgium. Der skulle jeg ved ikke, nu har jeg selvfølgelig ikke Fury brugt Siege Breaker, men jeg ved ikke, om Ravager den passer rimelig godt ind ved hunden. Jeg ved ikke. Jamen, det kan godt være, jeg skal bruge den i stedet for. Alt det er jo, I vil få. Ja, vi kan ikke stole på hullet i dag. Jeg gider ikke lave noget. Wow. Jeg er klar. Det er sgu ikke sikkert, at jeg lige får proxene til dig. Det er det, vi regner med hele tiden. Lige pt. Hvem starter med at tanke? Hvad laver? Jamen, jeg starter ikke om i starten. User joined your channel. Hvad har du brug for? Nu er jeg fået, tror jeg. Jeg tager det ud. Det er fedt bare at se godt arbejde. Blaze på Vigga Dasker. Firestorm om 10 sekunder. Magnitude kan ikke snakke, hvor jeg bruger det. Hvor jeg er på train. Er dyr kører. Skal på train? Ja, ja. Lækkert.
Den. Wow. Det vi andre også. Jeg tænker så i løbet. Hvor fuck det var. Jeg har den, jeg har den. Hvad vi så søjler? Pas på dig selv. Åh, han holder op. Okay, du tager den bare igen. Vi kører BL her. Vi kører BL, når hundene de kommer og er på plads, ja. Jeg er klar med revival på den her. Så manageren tager næste trainer, hva'? Yes. Ja. Sådan der, folks. Hvor lige er mange stacks på. Kom ind i den alle sammen. Hjælp ham. Husk nu at hjælpe hinanden. I skal kigge efter det. Eat red. Ja, det er det samme. Skyg jer nede. Så prøver vi ikke stakker for meget. Stack om 10. Skal løg med, hvis du er deeper. Ind og stak. Og så er det ingen stak, så. I kommer ikke til at skyde hundene igen. Husk nu det. Personals her, drenge. Personals. Vi har et combat rest også. Har også en revival. Revival brugt. Skygge op. Ja, mobber han kalder for skygge, hvis det er nødvendigt. Jeg har rest'er. Kald for cooldown stage. Ja. Vi kører demo. Jeg har en stor bubble. Kald for Vici. Jo så. Du kan smide den næste gang lige løbe ind og skal med den der. I sælger Vici. Prøv at vi kajter hunden når de kommer. Oh, men ja, vi gør så. Vi kører, vi kører kun flamebander nu. Pas på med at kajte hundene. De må ikke komme ind over sværne. 20 sekunder til. I kiter dem ind i midten. Og burst nu. Åh, oh, shit, man. Sorry. Jeg kigger lige over på den. Oh, satan, det er jo næste der. Bubble, kan vi ikke bare... Bubble, prøv lige at tage den der. Kig på bossen, kig på bossen, altså. Fokus lige sidst der, dreng. Du er en TV der. 2%, kom nu, dreng. Good job, guys. Hvor er det fedt. Var det nemt, det her spil? Var det nemt? Så er der blade, mand! Så er der svær! Det her var et dårligt, altså. Fuck! Åh, det er synd for Dux. Så er der en DK, der virker glad. Yes, jeg rullede guld, dreng. Jeg har ikke flere rolls. Men ligesom før, Shit, mand. To bosser! 4 bosser på 2 dage! Hvad fanden? Det er vores første tier boss. Det er 5 bosser på... Det er 5 bosser. Ja, det er 5 bosser i den her. Vi skulle bare passe det hele, ikke? Jo. Vi skulle også gerne have det rest. Og det har jeg så ikke fattet. Blood of Power, jeg prøver at bruge Hurricane Kick på det her. Det er ikke med dårligt. Eller Hurricane Strike. Ikke med at ringe det. Ja, det er ikke bare gerne meget lort. Den er stadig lort. Nogle af de der... Det var fordi han skrev til mig, at jeg skulle prøve det. Skal vi ikke trade den eller hvad? Så får vi det på kældet. Hvorfor brugte du ikke T-Explosion? Der er ikke nogen, der bruger T-Explosion på den her. Top 10, okay. De bruger Serenity på den. Ja, jamen det var bare i deres første kill, der brugte nogle af dem. Power Flood, du beholder den bare. Det skal selvfølgelig gå svært, der er ikke andre, der kommer. Selvfølgelig beholder jeg dem, ja. Jeg brugte sådan... Jeg brugte sådan 6-7 Hurricane Kicks eller sådan noget, og den skadte sådan 700.000. Bare ingenting overhovedet. Supermon, kan du
Du har buffet den, fordi den er rimelig ubrugelig. Den er fuldstændig ubrugelig. Når vi lige har delt lut ud, så siger jeg tak for i aften. Og tak for den her uge. Det har været fedt. Vi skal ikke lige prøve Cro-Mark? Nej. Cro-Mark, tror jeg desværre ikke, vi har DPS til. Vores næste, det bliver Thogar, the Train Boss. Cro-Mark kræver meget DPS ved de der pæle, der kommer. Det har vi ikke med Soil. Nej, jeg ligger jo bare dør. Hvad er det, vi snakker om? Vi har det power. Nummer 8. Hvor det er det? Roller var dem, der kan bruge den. Ja, hvem er Blackhawk, eller Blackbrot? Blackhand hos, ikke? Som pokker du, det var. Altså alt hos, det må I pokke, som I vil. What a roll? Det er ikke den, der ruller, der vinder. Jeg skal bare lige se, hvem der er. Nej, det er godt roll. Hvem er den bis for, det er mere det? Det er højst sandsynligt bare et item level upgrade for alle sammen, er det ikke? Ja, det er bis til salio. Den er bis til drosul. Den er bis til salio. Så jeg ikke regne med det tanks, der får vores første tier loot. Det er sindssygt vist til salio, altså. Det er godt nok, givet var. Jamen, så skal du have det salio. Det er to gange vist. Du får det. Bobbles bare ikke når mig med det chest der. Okay. Jeg tror bare, jeg blev lidt greedy. Jeg skal slet ikke bruge set chest, så... Man var bare sådan lige mega hyped. Ja, selvfølgelig, selvfølgelig. Own action edgy. Men det er rigtig flot gået allesammen. Jeg er stolt af jer. Det er fandme fedt. Ja. Godt arbejde, drenge. Godt, virkelig lækkert at se jer alle sammen. Det er, vi har virkelig manglet noget liv, og det skal jeg da love for, der kom. Hvad mener du med det? Jeg skaber da, skaber da liv og glade stemning af alle vegne. Vig, det er bare ikke altid nok. Nej, det... Sådan er det jo. Det er faktisk lidt spøjst. Prøv at se mit pet. Det gider ikke, eller det kan ikke bevæge sig på den. Hvor mange var med på Black Hand Hose, ikke? Tænker jeg. Jeg er frisk. Jeg har... Er det ikke bare at tage et ready check, og så bare sige nej til dem, der ikke gider, og... Jo. Lav et, så er det. Dredger er også frisk. Er det på mains? Jeg skal på rook. Jeg har savet. Så kan vi godt se, at det ikke er sådan noget. Jeg vil gerne, hvis alle kan få mains med os, ikke? Hvor mange er det? Det er bare, at I skal bruge wise på, det gider jeg ikke. Der er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Nu går der ellers noget, der ikke gider. Er det ikke bare at købe på mains, og så bare lige få den ned? Er der nogen, der mangler at få den? Jeg kunne godt bruge en trinket. Og staff. Redshirt mangler. Der er linket nyt, som vi skal rulle på. Hvem fik Hvem fik chest egentlig? Netji. Hvem fik den, siger du? Netji. Kan du ikke linke, hvad du fik? Du fik Warforged eller noget? Vi vil se det. Jeg har ikke lavet den nu. Vi vil se det. Do it, do it. Ej, den bliver bare almindelig. Nå, der skulle jeg ikke give den til dig. Ja, ynkeligt. Er der ikke 3 kun der ruller for den? Ja. Det er jo nemt. User was moved User out of left your channel. Users. Nå, dreng, tak for i aften, det var en fornøjelse. Selv tak. Hey, lige måde. Dejligt at se dig. Så er det main eller alt run? Mobber fik den anden chest. Hvordan ser de der shoulders egentlig ud? Er lige for transport.
Og de ser da fucking fede ud, mand. Jeg tror æder med Combat Rogue. Er syg på den fight der. Bare Blade Fury hen i hele lorte. Skulle vi køre mains på Blackhand eller hvad? Hvad blev du til? Jeg bliver nødt til at gå nu. Jeg har skole tidlig i morgen. Så det passer mig fint. Jamen jeg er så god, prøv at jeg kan ikke blive ved med at booste. Du bliver nødt til at tage noget ansvar. Jeg tager også ansvar. Jeg kan bare ikke om mandagen. Soil, jeg kan ikke. Kan du nå at lægge de der video op? Ja, men de kommer op. Jeg sætter den til at lægge op nu. Men de er først op om 40 minutter eller sådan noget. Okay, det er fint. Så du vil gøre det, så vil det være fragt. Fint. Jeg kan ikke se dig, Bøj. Nå, men det er fordi, at jeg har sammen med mig selv til min garrison i jord. Så får du ikke noget loot. Nej, det er da dejligt loot til mig. Bad luck. Nå, men tak for at rate i aften, drenge. Det var skam meget hyggeligt. Ja, det var det ikke. Specielt at få det fucking svært. Nu er vi jo... Nu skal du jo lægge nummer 1 af alle DK's. Jeg glæder mig til Iron Maiden. Jeg har haft 14 uger nu, hvor jeg har coinet på den hver eneste uge. Jeg har ikke set Twitter endnu før i dag. Det er samme som Docs. Jeg vil sige, det er så også acceptabelt, at den så dropper første gang, du kommer med, ikke? Docs, han har den på, hvad det hedder, HC? Jeg tror faktisk, han har den HC Warforged. Jeg elsker noget. Ja, det har han. Og med den ring der, kan du bruge den? Ja, altså jeg ved jo ikke hvad gear, jeg samler jo bare gear til 6,2, fordi jeg kender ikke min stats der, så det er bare noget jeg sidder og samler. Så... Wow. Mm. Men ikke det er stadig mastery? Det tror jeg ikke, fordi... jeg tror muligvis, at vi kan gå ind og blive crit placeret i stedet for. Om du kan ikke få crit på en User disconnected på en eller tak for det. Der er ikke nogen ring der er crit på. Mana du jo. Ja, det mener jeg da. Crit armor. Kører vi Blackhand eller hvad? Jeg tror ikke der er ikke nogen ring med. Jeg er rimelig sikker på at der ikke er nogen ring med. Dem der bliver ready, de kører black eller var det et eller andet ready check eller hvad det var? Det ved jeg ikke. Very good to forget. Nah, men jeg skal der er plate legs haste versatility. Wow, fed stats. De har højst sandsynligt stadig opgradering, uanset hvad, Drasul? Nå, okay. Hvad siger du, Bob? Mik, Bob. Nå ja, det var muligvis, det var en opgradering stadigvæk på grund af item level. Jeg ved ikke, hvad du har. Hvad var det for noget? Det var haste versatility. Nej, jeg ved det sgu ikke. Det er ikke to værste. Der er meget strength på, jeg ved det ikke. Det skal sgu ikke. Okay. Det er sgu bare pine, jeg går rundt med. Jeg må længere ud af. User disconnected from your channel. Men Bobble, det er blå mastery for monks. I det, måske. Det man gør som monk i næste patch, ikke? Du får en helvedes masse mastery, og så holder du dig på 50% og lidt under i liv. Så du har gratis expel harms hele tiden. Jamen altså vores expel harms, altså vores energy region, den begynder lige pludselig at køre på vores 4 set bonus. Og der hjælper haste jo, så jeg ved det ikke. Det burde, altså... Ej... Hvis vi kan blive ved med det lige pludselig, jeg ved det ikke. Men, hvis vi bare forser os selv til at tage damage, jo. Bare ramme 50% liv så meget som muligt. Så du bare kan fucking guard all day. Jamen, det er nemlig det. Så vi bare har guard op konstant næsten. Det er muligvis, vi kan komme til det. Det ender med, at du slet ikke skal bruge healing. Ja. Fordi du bare har guard hele tiden, og du bare står og spiller hammer. Ender med. Nej, skal du bruge nogen? Han skal ikke bruge healing nu, jo. Eller OP. Liv er OP. Jamen, jeg tror haste bliver meget mere værd i hvert fald. Og hvis vi får mastery ned, så tager det vi med. Altså, det handler bare om, at vi forcer os selv til at komme ned, så vi kan bruge expel harm, så vi kan køre garden op. Så hurtigt som muligt. Jamen, det er mastery, sådan set er meget godt til et eller andet sted. Ja, den spiker ikke så meget i hvert fald. Det er det, der er farligt. Man kan bare lade være med at purify. Ja, fuck Bobby. Purify. Hvad er Purify? Bobby? Det ved jeg nu ikke, ja. Er en god idé. Jeg er nødt til at have en rematch på dig i Hearthstone. Jeg kan ikke se mig selv i øjnene endnu. Uha.
Hvis jeg nu bare lader være med det, så er jeg undefeated imod dig. Det lyder også meget fedt, synes jeg. Nej, hvis du ikke tager at tage den op igen, så gælder den vinder ikke. Jeg følte den galt rimelig godt. Nej. Det var en bedst ud af en. Bobble vandt.